Jeg tror måske, vi bliver med det. Det tror jeg. Men Michael, jeg skulle spørge fra mit medbragte band, om det er meningen, der skal spilles udenfor eller herinde eller hvad? Altså vores problem er jo, altså det er ikke et problem endnu, men vi skal faktisk have trukket folk herfra ud. Er det det? Ja. Altså, jeg tror måske, vi skal holde den her dør. Okay, hvad smager det? Den der skraldspand derhenne? 2 kilometer op. Og så er det dårligt. Men der er smukt og sitten på mig. Det var okay. Kunne det godt holde? Ja. Ja, det er godt. Jeg har taget ind i om 3 kvart år. Velkommen til Hallig Lilles 10 års jubilæum. Lige om lidt er det tid til, at vi skal spise alle de dejlige retter, der står herude. Så der er nogen, der har 20 startet. Inden der har vi lige et par få ord. Ja, det har vi nemlig. Klokken 19.30 til 21, der er der noget åben scene. Og så klokken 21.30 kommer der et super festligt band. Tropical Cumbia! Noget latin gypsy noget, er det ikke sådan? Ja, der skal danses. Ja, faktisk, vi har glemt talen. Talen, og man bliver nødt til at have en tale, når man holder 10 års jubilæum. Ja, fuldstændig. Derfor bliver vi nødt til, kære gæster, at invitere jer til at hjælpe os lidt. Derfor klipper vi lige om lidt nogle små sædler, deler dem ud, deler også disse guldpenge ud. Det er mine, så tag dem ikke med hjem, for jeg har ikke andre. Og så vil vi gerne have, at I kommer og afleverer de her små sædler op i baren. Og guldpengene, ikke mindst. Og så vil mig og Sascha gerne påtage os på jer alle sammen, vores alle sammens vegne, og holde en tale. Så velkommen og værsgo. Enzymer, der skal kunne nedbryde, så man kan kunne lave benzin. Og der har jeg tænkt, og jeg har også snakket med en professor om det, få en masse dræbersnegle til at æde det der skyde halm. Og så tager man de der dræbersnegle, og så kører ned i en blender. Nej. Lysgruppen, det skal være sygfri for alle dyr. Okay. Okay. Ja, og her er naboer, Hallinge Lille, det er rummelighed, det er kærlighed,
er empati, det er det hele. Du kan få en af mine boller. Som et ondt år. En
sang fra en fest, som jeg aldrig kom til. Det er et snedskred at møde dig her. Jeg vidste slet ikke, du kunne spille på klaver. Dine øjne er lukket, når du lærer. Når du lærer. En mødergruppe triller forbi. Og jeg har fået mig en ny teori. Når jeg lukker mine øjne i, er jeg lige så tom for tanker som dig. Du er en lille krokodille fyldt med høj. Du er en dukke fyldt med plade vand. Du er en hund, der ikke kan gøre en kærlighed, der ikke vil døbe hos mig. Bare en enkelt nat. Vi skal være to om et landet. Vi skal være to om et landet. Jeg vil lade dig vugge dig, elske dig, baby. Bryst dig sød om mod din pande.
fyldt hjerte. Sådan. Tak for det. Those guys are adorable. Thank you so much. These Danish songs.